Og snart forsvinder de gode gamle rullende postkontorer. Posttogene, der har kørt gennem Danmark om natten i 130 år, stopper nemlig, når Storebæltsforbindelsen er færdig. Det er farvel til en arbejdsplads kun for mænd. Vi selv regner os for nogle af postvæsenets bedre medarbejdere. 65 postfunktionærer gør turen i natposttogene mellem København og Jylland. Byråerne, som de rullende postkontorer kaldes i fagsproget, har siden 1863 været en uundværlig del af postvæsenets brev- og pakkeudbringning. Her sorteres de sidste forsendelser for at sikre, at posten kan være fremme næste dag. En gang en arbejdsplads for 1000 postfunktionærer spredt på skinner over hele landet. I dag er der kun forbindelsen til Fredericia tilbage, og snart lyder afgangsfløjten for sidste gang. Det er noget trist noget. Det er det så. Der har været mange gode timer herude, og posten er jo også kommet frem. De fleste på nattogene kender hinanden godt. Der er ikke blevet ansat nye folk i mange år. Gennemsnitsalderen er oppe på over 58 år. Jeg tror, det er en anden måde at arbejde på, end man ser på faste postkontorer. Jeg tror, man får et meget anderledes og positivt forhold til sine kollegaer. Vi ser forfærdeligt få, der forlader det, når det først begynder det, fordi det er et helt specielt miljø, det hersker her ved det kørende. Afløseren for nattogene står klar her i Ringsted, hvor postvæsenet i denne måned afsluttede bygningen af et nyt fuldautomatisk postcenter. Postvæsenet har investeret mere end 100 millioner kroner i 9 centre over hele landet, som nu står klar til at overtage sorteringsarbejdet. Flere hundrede stillinger skæres væk. Senest når Storebæltsbroen står klar, er det slut med det natlige posttog til Fredericia. Det startede i 46. Og så jeg har ikke bestilt andet end at køre med togene siden. De første 10 år kørte jeg faktisk over på hele Sjælland og så til over Fyn til Fredericia. Og så er jeg nu her i de senere år, har jeg været med i Aalborg, sådan til at lukke op i Aalborg og lukke i Aarhus. Og nu regner jeg med, at jeg kan nå at lukke det her også. I Fredericia stiger tog 75-93 10 postfunktionærer af toget for at få en natsøvn. Posttoget kører tomt videre til Aarhus. Næste aften går turen tilbage med natposttoget til København. Ak ja, postvæsenet regner i øvrigt med at spare mere end 100 millioner kroner med de nye sorteringscentre.